Jeg hedder Jørgen Bjerg og er account manager her hos Schneider Electric ITB. Vi beskæftiger os primært med at tilbyde serverrumsløsninger, altså serverracks, køleløsninger og UPS-anlæg til kunder inden for IT, primært omkring driftscenter og datacenter. Vi er en af de største spillere på markedet. I Danmark er vi en af de store, og globalt er vi blandt de tre største. Vi har arbejdet med GNV, eller det tidligere Excite, i Danmark nu siden 96, tror jeg, vi lavede den første reelle samarbejdsaftale, hvor vi fra det derværende Silicon faktisk jo lavede en strategi om, at de løsninger, vi sendte ud i markedet, skulle være noget, der var designet sammen, og vi stod inde for hele vejen igennem, som så blev solgt blandt vores selskaber i hele Europa, hele verden. Og der lavede vi en stor aftale med GNV på at få de her ting til at lykkes med distribution rundt omkring til vores selskaber i hele Europa. Det har været en rigtig stor succes for os at have GNV med på vognen omkring batteriløsningerne med, at vi har haft dem til at stå for en hel masse logistik, og for mig lokalt i Danmark ser vi jo slet ikke batterierne. De kører direkte fra GNV's lager ud til vores kunder, hvor GNV også foretager opstillingen og koordinerer de her ting ud ved kunderne. Så vi fortæller dem egentlig bare, at vi skal bruge det her batteri på den adresse på den her dag, og så står GNV faktisk for resten af den her opgave. Bliver der noget servicemæssigt på batterierne efterfølgende, er det også bare et spørgsmål om, hvor serviceafdelingen henvender sig til GNV, og så koordinerer GNV selv den service, der måtte være ude på siten. Altså GNV har en rigtig stor styrke set fra vores side på det her, fordi kommer vi efter at se til GNV, vi har et issue eller en leveringstid, som måske er ved at smutte på grund af noget logistik rundt omkring, så er de rigtig, rigtig gode til at få tryllet batterierne frem fra et lager et andet sted. Og skulle det endelig ske, at vi har et fejl på et batteri, så er de rigtig, rigtig hurtigt til at reagere og få rettet op på de her ting. Og har vi noget, der skal foregå uden for normal arbejdstid, som jo ofte er tilfældet ved kunder, der lever af deres IT-installationer, jamen så er der ikke nogen, der knyer. De stiller bare op, når den tid nu kommer, at det er her, vi skal lave det. Omdømme i markedet, serviceorganisationerne, menneskerne bagved, betyder rigtig meget for kunderne her. Det er jo ikke bare, det er jo kundernes forretning, der står på spil.